velkommen til nyhederne. Helle Thorning har tænkt sig at invadere Tyskland for at bygge et nyt sommerhus. Vi har hende med på Skype-opkaldet her. Ja, Helle, hvorfor kom du lige i tanke om at invadere Tyskland? Jamen, jeg har altid sådan godt kunne lide Tyskland. Jeg synes, jeg skulle eje det, så hvorfor ikke? Og du tænker ikke, at tyskerne bliver utilfredse med, at du indtager deres land? Nej, slet ikke. Hitler gjorde det. Jeg gør det også. Hitler indtog Tyskland? Ja, han overtog det hele. Det gør jeg også. Han gjorde det demokratisk. Jeg gør det med våben. Det ved du så tydeligvis mere om end mig. Ja. Er det ikke en masse ballade bare for et nyt sommerhus? Et nyt sommerhus. Jeg skal have masser. Jeg skal sælge. Til de højeste priser. Og du har så brugt en masse penge på 70.000 helt nye topmoderne kampvogne, som holder ved Tysklands grænse. Ja, men det synes jeg lige var nødvendigt for at kunne invadere det. Så, men det går op igen med alle pengene. Jeg tjener flere penge, jeg bruger. Men hvordan kan det så være, at vi har alle de besparelser her for nylig? Jeg skal jo ligesom have pengene til at bygge mine ting. De andre sælger lidt billigt. Så, okay, tak, Helle Thorning. Vi har så general Arne her med i studiet, som gerne vil fortælle lidt om den tyske grænse. Hvordan er det nede ved grænsen lige nu? Jamen, som sådan så ser det ikke så godt ud. Vi har parkeret cirka 70.000 tanks, men der er ikke nogen militærfolk, der har dukket op endnu. Nå, er I ikke kampklare, eller hvad? Jo, i træningslejre. Træningslejre, hvordan foregår det? Du skal være klar i dag kl. 12. Ja, men vi er også i fuld gang. Hele billejren har lavet om, så vi spiller Call of Duty og Battlefield hele dagen for at gøre klar til kamp. Hvorfor Call of Duty? Vil det hjælpe soldaterne i at trives i en rigtig kampzone? Så alle ved, at first person shooter, det er det bedste som kamptræning. Ja. Jamen, det var jo fint. Så du er ejendomsmæleren, der har foreslået Helle Thorning at bygge sommerhus i Tyskland. Hvorfor har du det? Fordi Tyskland er et rigtig godt sted at lave sommerhuse. Det er meget bedre end Danmark, synes jeg selv. Og det vil ikke være bedre i Sverige med alle de der flotte bjerge og dale og sådan noget? Nej, fuck Sverige. Tyskland er meget bedre. Har du nogen grund til det? Jamen, vi danskere hader svenskerne, synes jeg. Tyskland er et meget bedre sted. Ja. Er det her noget, du kommer til at tjene en hel masse penge på? Nej, overhovedet ikke. Det går alle sammen til Helle Thorning? 100%. Ja, okay. Tak. Pia Kjærsgaard, hvad synes du om Helle Thornings handlinger? Jamen, jeg synes som sådan, det er en rigtig, rigtig god handling. Altså, Tyskland, en del af Danmark, det er det bedste, jeg nogensinde har hørt. Altså, Danmark burde dække det hele. Danmark, det er simpelthen det bedste land, der findes. Og du tror, at det vil være til gavn for alle danskere? Ja, selvfølgelig. Altså, jo mere Danmark, jo mere danskhed, jo bedre bliver det. Flæskesteg, brun sovs, kartofler. Det er det, alle danskere, og det er specielt det, vi her i Dansk Folkeparti står for. Og du er helt sikker på, at det kommer ikke til at gå galt? Det episoden fra 1864, det kommer ikke til at gentage sig her? Nej, 1864, det skete tilbage i den tid. Vi voldtager slet ikke køer og sådan noget, som man ser på den grimme tv-serie i dag. Det gør vi slet ikke mere. Nej, nu holder vi os mere til forne. Vi undskylder de tekniske problemer. Vi er tilbage igen nu. Så. Hvor synes I ikke, det er lidt brutalt at voldtage foran? Nej, det er jo en del af dansk kultur. Altså, der må være en grund til, at dyresex det er tilladt. Det står jo som en af de danske rettigheder. Og alle andre ved jo, at Danmark, det ligger i vores hjerte. Det er vores bedste land. For fædrelandet.
Tak. Og vi har en tysker med inde i studiet. Lars Heiss. Ja. Mein Name ist Hans. Okay, Hans. Hvad synes du om at den danske statsminister vil invadere jeres land? Aber ich denke, dass es ist nicht sehr gut. Aber dann, was kann man gören? Ja, og hvad tror du, den danske her vil lykkes med at indtage Tyskland? Vielleicht. Ich weiß nicht, aber ich bin sehr schön sicher, dass das Krankenwagen Vi beklager virkelig, men vi ser ud til at have en del tekniske problemer her til morgen, men vi fortsætter. Så hvad var du ved at sige? das Krankenwagen will be involved. Ja, og du har et meget stort forhold med dit fædreland, Birgit. Ja, ich bin geföhnt in Tyskland und ja, ich denke, das ist ein sehr schön country. Så vil du blive ked af det, hvis Helle Thorning lige indtog landet og rev alle dine hus ned for at bygge sommerhus i stedet for? Ja, ich will nicht wären froh gewesen. Og vi fortsætter til næste indslag nu.